de kongelige i deres bil ruller ind her på pladsen foran Skeppsholmens kirke foran Erik Eriksson Hallen. Ja, det var et dansk kronprinspar i absolut fin form sammen med det svenske kronprinsessepar, altså kronprinsesse Victoria og prins Daniel, som ankom til Erik Eriksson Hallen, til den røde løber foran Erik Eriksson Hallen. Og da de fire, som kørte, ankom hertil i samme bil, så der har sikkert været god stemning i bilen på vej herop. Ja, da de steg ud af bilerne, der blev der grinet højt. Kronprins Frederik var lattermild, og det var kronprinsesse Victoria også. Nu kigger jeg lige for at se, om... lidt længere nede af den røde løber, der er kronprinsparet sådan så småt ved at posere for de næste fotografer. Og så siger de altså ind til en receiving line for at hilse på alle de øvrige cirka 300 gæster, som er med til festen her i Ericsson Hallen. Fantastisk stemning her på en smuk sommeraften i Stockholm. Vi skal til at runde af, men husk at... ligesom i aften, ligesom vi sender direkte tv i aften, så sender vi også direkte tv på Billedbladets Facebook i morgen, tirsdag den 30. maj. Det gør vi fra kl. 19.15 fra de royale gæsters ankomst til finale fest galamiddagen i Stockholms Stadshus på Stockholms Rådhus. Det er altså kl. 19.15, vi er på direkte. I øvrigt så kan du følge med hele dagen på billedbladet.dk, hvor vi løbende vil aflevere artikler og sikkert også et par videoindslag fra kronprinsparet og det svenske kronprinsessepars gøren og laden her i Stockholm. Og så er det altså på torsdag, at du skal løbe ned i kiosken og få fat i Billedbladet, den nye udgave af Billedbladet, med en kæmpe reportage fra kronprinsparets fantastiske dage sammen med kronprinsesse Victoria og prins Daniel her i den svenske hovedstad Stockholm. Det kan du godt glæde dig til. Ja, så er der bare at sige farvel. Tak fordi I fulgte med, og på gensyn i morgen.